Hej, i dag vil jeg gerne vise jer et crescendo trick. I dag vil jeg så ikke vise jer, hvordan I gør, men jeg håber, I vil nyde det. Jeg vil vise dækket her. Ups, vi har et kort, der vender. Kort. Vi har i hvert fald mit blå bicycle dæk her. Og vi skal have selected et kart eller fundet et kort. Så du skal bare stoppe et eller andet sted. Stop. Så du vil gerne have, hvad det hedder, at kløre 4. Ja. Sådan der. Så ryster vi lige bunken lidt og vender den om. Og så har vi et rødt bicycle dæk. I lige prøver at vise korten. Og helt almindelig standard røde bicycle dæk. Så vi har et blåt kort, som er dit, hvad det hedder, klør 4. Så vi har et kort her. Vi har spar dame med rød bagside. Så hvis vi tager spar damen røde bagside og gnider lidt mod klør 4's røde bagside, så skifter den farve. Jeg skal lige prøve at vise hele dækket igen. Sådan der. Og kun røde kort. Håber I kan se det. Så det var det. I kan godt finde ud af, hvordan I gør det inde på YouTube. Men jeg viser det ikke lige, så håber I kunne lide det.